Hallo! Så er vi på tur. Hold da op, mand. Og mor står dernede og venter. Det er første gang drengene er oppe i en lift. Hold da op, mand. Hvad? Det er noget andet det her, ude på bakken, hva'? Er det mærkeligt? Du skal ikke være bange, du skal bare slappe af. Ja, men det er også sådan, folk er på skiferie, jo. Prøv at se, så plejer der at være så meget sne, så du kan blive trukket op af dem der. Jeg kan se vitsen. Er den dernede? Fedt, mand. Er den det? Ja. Og min cykel, den er lige dernede ved dine fødder. Jeg skal den lige gøre det. Hvorfor ryster den? Det er fordi, vi er nået langt op, så er vejen stram. Jeg tror, vi skal derop. Hvor? Derop til den grønne. Den hedder Los og Grønner. Los og Grønner. Det er den, der er heroppe. Det gør, så tager vi bare den. Ja, det er den nemmeste af de alle sammen. Ja, den sorteste, det er den sværeste. Ja, det er den sværeste. Det gør de bare, fordi de har nogle kæmpe motorer med flere tusind heste. Ja. Ja, det er nemlig rigtigt. Easy. Easy. Skal vi over på easy? Yes, easy. Vil du køre foran, Loke? Nej. Jo, kom. Bare kør foran. Ja. Husk at stå op, ikke også? Det er sjovt, hva'? Det er samme vej for to. Så er det lige lidt spændende der. Ja, jeg venter. Så kører jeg ind foran. Kør foran. Jeg hopper lige ved siden af dig, ja.
lidt skarpere næste gang. Arms. Stille og roligt. Lidt mindre fart på svingene. Er du okay, Thor? Hvad? Ja. Giv den bare noget gas, Thor. Vi skal nok indhente dig. Hov. Ja. Nej. Jamen, jeg skal nok vente på dig, boy. De er lidt svære, de der høje sving der, hva'? Ja. Jeg venter på dig her, Loke. Ja, jeg venter på dig her. Oppa. Thor, næste gang vi kommer hen, så har du kameraet på.